Endolet er Danmarks mest erfarne klinik for medicinsk vægttab. Siden 2018 har vi benyttet GLP-1-medicin med stor succes. Vi skræddersyr forløbet til dig. Vi har ubegrænset support, stor tilgængelighed og fair priser. Forløbet inkluderer personlig træning via app. Er du medlem af Sygeforsikring Danmark, eller har du en sundhedsforsikring, har du mulighed for tilskud eller bevilling af et tilknyttet diætistforløb. Det vigtigste for mig er jo selvfølgelig, at jeg har tabt mig, og jeg har faktisk tabt mig 23 kilo på 10 måneder, hvoraf de sidste måneder har været stabile. Jeg har været virkelig glad for at gå herinde ved Endolet, og den diætist, jeg har været tilknyttet til, har bevirket, at jeg har været sikker i og troet på mig selv. Og det har jeg i hvert fald ikke gjort tidligere. Læs mere på vores hjemmeside og kontakt os allerede i dag for en gratis og uforpligtende forundersøgelse. Hej, jeg er Jeppe Skov, endokrinologisk speciallæge og daglig leder af Endolet. Vi ser frem til at hjælpe dig til et sundere og lettere liv.